Der skal ud og forsvare Cola Creek i dag. Det er med nummer 31, Niklas Andy Pedersen. Og det er Emil Togdahl, Joshua Gudnitz, Mads Andersen, Henrik Breiner Pedersen og Frederik Muff. Den kan vi godt få skiftet. Ja, så skal vi da have den. Det er altid en heksestart. Folk er nervøse og kommer til at være nogle dumme styrter. Der er jo ikke så langt til den første grusvej. Der går lidt længere tid mellem dem i starten, og så bliver det mere og mere intensivt i forhold til afstanden mellem grusvejene. Og grusvejene bliver sværere og sværere, og der kommer til at være en hel masse punkteringer og styrt. Vent. Lidt nervøs faktisk. Jeg plejer ikke at være. Race mode, det lover godt. Jeg skal prøve at se, om jeg kan komme med et udbrud for at sætte Kolefi i så god situation, men altså derudover så skal jeg også prøve at dække huller, sådan, så det er, at vores sprinter og så videre skal bruge så få kræfter som muligt, sådan, så de kan spare sig så langt i den løb som muligt. Og på den måde også køre offensivt i den sidste del af løbet. Er det et løb, som du på et eller andet tidspunkt drømmer om at vinde? Det er det bestemt. Jeg kommer her fra Herning af, og bor 30 km syd for. Det er alle de her veje rundt omkring, jeg ligger og træner på, så det er jo helt klart et løb, man altid drømmer om at vinde, når man kommer fra Herning. Ja, vi har høje forventninger, det har vi altid. Det er jo et af vores største cykler på hele året, så vi har rigtig store forventninger til drengene. Jeg tror, at hvis man kigger på et komplet hold, så er det noget af det stærkeste, vi har stillet i mange år. Det bliver smalt lige om lidt. I bliver nødt til lige at komme lidt frem inden første grusvej. Så efter, så tag lige med ro. Ja. Få lige gang i kroppen. Så lige for at tage en dunk, når du kommer ud af en af grusvejene. Den står som uden for kategori, yeah. Og er 2 kilometer lang. Nu har vi dem her hen over toppen her. Nordsgaard i front. Og Julie Hansen lige nede bagved. De to polopik. Og er klar lige efter sådan. Ja. Yes. Ja, kommer du? Det er godt, Mads. Yes. Dunk, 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 dunk.
Bare på kræfterne. Ja. Sid på Nordskov. Ja, jeg kan godt hjælpe mig. Hvis du kører hjem ham, så vinder du. Men du bliver snydt til at spare på kræfterne. Ja. Alright. Det bliver nu ikke køre mere. Kald på os. Be Emil om at kald på os. Neutral service til 145. I må ikke lade Mathias køre. Nej, hvad skal vi gøre? Må vi til at spore rundt? Ja, I skal lukke dem. Du må ikke lade Mathias køre. Han er lige kørt. Mads er lige punkteret, han er kommet op igen her. I bliver nødt til at køre rundt. I må ikke lade ham køre. En dunk. Ja, det er med på. Jeg skulle lukke efter den lyden. Ja, det er fint. Det er fint. Kom, kør rundt. Der er langt hjem endnu. Jeg har ladet Nordskov og Jeppe og Stampe køre. Jeg kan køre. Ja, men det er der ikke noget, der ved. Så sidder han bare klor. Så må du jo køre op til dem. Jamen, ja. Der er ikke noget at gøre. Der er ikke noget at gøre. Det ved jeg ikke. De siger ikke nogen tider. Spørg kommissæren. Ja, så må du føre. Han må bare køre, når han føler for det. Ja, men Nordskov er lige kørt alene. I skal køre frem inden gruset nu. Come on, mand. Sekunder. Service rider 85, Pedersen. Kommer han og kører sig i bund? Altså. Ja, det ser virkelig ud som om, at de lider. Allerede efter anden eller tredje grusvej begyndte vores rytter at råbe efter vand og dunke og sådan noget. Så jeg tror også igen, at det er 24 grader, siger temperaturen i bilen lige nu. Og folk begynder simpelthen bare at falde fra nu. Den 16-mandsgruppe der, den åbner også op for en hårdcykel, og der kører Nordskov jo op, og lige nu er det ikke bare til at være fælles, der er klar stærkeste rytter. Og så er der kræfter nok, for Kolefik er også gået med. Nu kommer den her jagt, det er derfor, jeg ikke har tur at kalde Nordskovs, kan man sige, solorit lige nu til sejr, fordi at nu kan de organisere sig. 1.15. Ja. Ja, ja. Det er igen med Amdian, skal han have spurgt om det. Ja. Der er ikke så meget at sige til det. Mathias Nordskov, han har kørt frem med alle sammen og vinder fortjent. Joss har været uheldig. 2 punkteringer og 2 styrt. Og, ja. Det ser ud som om, vi skal ind og køre med 4. plads. Så, ja. Det er det kunne blive til. Ja, sgu lidt skuffet lige nu. Jeg havde ikke mere. Dårlig dag, tom til sidst. Fået for meget sukker og for lidt vand, så ja, har det vildt dårligt nu, men ja, drengene kører godt, og masserne er flyvende og kører mega flot. Så er jeg bare ked af ikke at kunne gøre det færdigt og være der, når det gælder. Så, men det er godt med Herning. Det er et hårdt løb, og er man der ikke 100%, så er det ikke nok. Så bliver du ikke noget. Så jeg er lidt skuffet. Oh, fuldstændig smadret. Fuldstændig. Ja, virkelig et hårdt løb i dag, synes jeg. Det blev skåret med tidligt, synes jeg. Der blev bare knaldet til den. Så hvordan var oplevelsen af at køre det første GP Herning? Det var en god oplevelse, synes jeg. En meget hård fornøjelse. Men det var sjovt. Det er også det, jeg godt kan lide at sige, hvor det er hårdt.